Politik, det er konkurrenceevne og globalisering. Politik er spin og mere spin, der spænder verden ind. Jeg blev ringet op og bedt om at fortælle, hvad jeg vil gøre, hvis jeg var statsminister. Altså, hvem har ikke lyst til at fortælle det? Politik er at spænde med Lars Krammer om, hvordan han bruger sit halvandet minut i Deadline så godt som muligt. Hvis du var statsminister? Så vil jeg for det første ønske mig, at for hver anden valg, at der blev valgt kvinde det ene valg, og en mand hver anden valg. Vi lov. Drop det. Den tager vi lige igen. Drop det, det lyder for defensivt. Det er så sidder man der vi skal have noget 12 moms på valutaspekulation. Ja, og til sagen med det samme. Altså, kom som du er. Kom for det første, som du ser ud nu. Gør et eller andet overraskende. Politik er at se Deadline, hvor Krammer alligevel siger noget helt andet end det, man havde aftalt. Og hvis det var mig med flad skat, den ophævede lukkeloven, så ville vi sætte alle bistandsklienterne fri, så vi tillade udlændinge at bo i Danmark på ubegrænset tid. En statsminister burde ikke være medlem af et politisk parti. Man kunne eventuelt forestille sig at prøve en statsminister fra udlandet og hyre Dalai Lama i en periode på 4 år. Politik er tv-dueller, papegøjeeffekter og de meningsmålinger, der burde forbydes. Ja, men det var det frygteligste valgprogram, hvor Lili Espersen var med, og du skulle se, hvordan hun bare så ud, at hun kom. Alt det stund, jeg har fået parlamentariske grundlag for at gøre en forskel til det bedre. Og se til, at jeg som justitsminister sørger for, at de der møgsvin, de virkelig får en på hatten. Ja, sådan her, og så står du slår i 4 Formår yes. Du står i 4 minutter her. Hver gang inde i salen, hvor det er altså Horsens Kongresscenter, hvor der er 3.500 mennesker som tilskuer, hver gang hun siger noget, så begynder de nede i salen. Lena! Og hun sidder bare og smiler og er så glad. Og de der drenge, de filmer på, som det er, der råber Lene. Altså, de har stort set næsten ikke engang stemmeret. Prøv at tjekke, hvad for et valgbord I hører til. Og nu er vi kommet gennem køen. Hvem elsker jeg mest på den her stemmeseddel? Hvem hader jeg mest på den her stemmeseddel? Der er for lidt kærlighed i politik. Vi er frie i Vesten, siger de. Frie for hvem? Frie for hvad? Er der frihed i fængslerne? Frihed i ghettoen? Er der frihed for de fattige? Hvad er politik? Hvem er terrorister? Og hvem er frihedskæmper? Politik, da jeg ser palæstinenserdrengene fra 50. 20. år i træk kaste sten mod de israelske soldater. Politik, det er Pax Americana, og verden er en markedsplads, og det er godt sådan. Politik, det er Venstre, der sender valgprogram ud på arabisk. Politik er tv-kanalerne, der bliver flere, og aviserne, der bliver færre. Politik er spindoktorer med høj hyre, der profilerer indpakket ingenting for profilløse politikere. Politik, det er højrepopulister og fundamentalister og en nation af masochister. Politik er at se mainstream Danmark nikke og de hjemløse tække. Det er arbejdernes rose, der blev til et kvapsevælde, der ikke ville for meget og slet ikke ville støde nogen. Det er fløjtsfascisterne, der har indført underskudstank og uligheden i et rigt samfund. For ingen af os skal yde efter evne og nyde efter behov. For de fattige, de farvede og de kreative skal spare. Skønt har mere end nok af alt til alle. Politik er at ville normalisere Christiania og straffe bikere, græsrødder, kunstnere og alle andre afvigere. Politik er indvandrerlovgivningen, der er den hårdeste i Europa. Jeg er stolt over at være dansker. Politik er nysprog. Reformer, det betyder forringelser. Aktivering betyder tvang. Integration betyder tilpasning. Frihedskamp bliver til terrorisme. Og krig, det bliver til fredsbevaring. Og alting drejer sig om målelige resultater. Og nogen blander religion, militær og kold business og kalder det for demokrati. We must guard against the acquisition of unwarranted influence by the military-industrial complex. The military-industrial complex. The military-industrial complex. All right, got auto range on it. Roger. Roger. Hit everything. Got him. Good. Second one. Hit the other one. Hit the truck. Go to the right, see if anybody... There's another guy underneath moving right there. Good. Fire. Hit him. Must never let the weight of this combination endanger our liberties or democratic processes. Demokrati. Diktatur.
demokratur. Vi fører ansvarlig økonomisk politik, men du må da tro mig på, når jeg siger, at vi har iværksat og vil iværksætte initiativer, der skal til for at få de 60.000. Det er jo ikke moderne politisk lederskab at bare sige, at det er konjunkturernes skyld, det er ikke vores. Jamen, de er forklarbare. Jeg undskylder det ikke. De er forklarbare, at faktisk var konjunkturen svag, og så siger jeg i tillæg til det. Nu er det så lykkedes at vende udviklingen. Fuck jeres demokratur. Ja, fuck demokraturet. Fordi det er for udleveret en seddel hver 4. år, man skal sætte et kryds. Et symbol, der før blev brugt af mennesker, der ikke kunne stave deres eget navn. Ikke er demokratisk. Fuck demokraturet. Fordi valgmulighederne på stemmesedlen får mig til at føle mig som muslim i svineslagteri. Fordi der ikke er frihed, lighed og broderskab. Fordi at klassesamfundet i allerhøjeste grad eksisterer. Og jer, der påstår det modsatte, har det til fælles, at I hvert fald ikke tilhører underklassen. Fuck demokraturet, fordi der ikke er lighed for loven. Som gammel frihedskæmper engang sagde, den eneste lov, der er værd at holde sig til, står skrevet i hjertet af hvert enkelt menneske. Fuck demokraturet, fordi livet hverken udspiller sig på Christiansborg eller i Bruxelles. Fuck demokraturet, fordi livet det er der, du lever det. Fordi jeg faktisk er ved at foretage mig en hellig handling ved vores del af verden eller vores kulturkreds. Jeg skal sende en kryds på den her. Socialdemokratiet, og de er fandme faldet af på den. De kan ikke forny sig. Radikale Venstre, de prøver at få sådan noget hårdt tilsvarende street cred gennem deres forskellige reklamevideoer. Det konservative, no fucking shit. Never mind. Vores regering er sikker, som folk er flest. Man må ikke dømme dem så hårdt, som de dømmer andre. For det ligger jo i den menneskelige natur at kræve det af andre, som man ikke besidder selv. What a party. Jeg brækker mig. Det lettede for en stund. Nu er der kun en dårlig smag i min mund, der kan forveksles med demokratur. Nå, men vi har stadig ytringsfrihed. Hurra. Man må sige, hvad man vil, hvis man kan få nogen til at trykke det. Eller nogle medier til at vise det. Men det kan være nødvendigt at begrænse ytringsfriheden, så den ikke støder demokratiet. Det kan være nødvendigt at begrænse ytringsfriheden, så den ikke støder islam. Det kan være nødvendigt at begrænse ytringsfriheden, så den ikke forstyrrer nogen, eller forstyrrer de hårdarbejdende politikere, eller det hårdarbejdende politi. Det kan være nødvendigt at begrænse visse ytringer. Det kan være nødvendigt at dræbe visse kunstnere, så det ikke støder nogen. En gang drømte jeg om at se Pia Kjærsgaard blive gennemknippet af 4 store næger, der er HIV-positiv og højere crack, og se hende, Pia, slippe al sin angst, al sin frygt og alle sine fordomme, og stønnende hengive sig og til sidst skrige på flere fremmede, mere integration og mere ulandsbistand. Jeg drømte også om at nakke statsministeren i Bilka med en brødkniv midt i myldretiden, og jeg drømte videre. Jeg drømte om at linke George Bush foran et troldspejl, der viser Boeing-maskinerne smadrer ind i World Trade Center igen og igen, og få ham gjort begribeligt, at alt, hvad der sker for ham og hans land, er skabt af ham selv. Hey, fascismen er på vej tilbage. Terroristerne er vor tids partisaner, og hvis Hitler var i live i dag, ville han tale om nødvendigheden i at omstille sig til den totale globalisering. Fuck deres nye sprog, for krig er krig, og tvang er tvang, tortur er tortur. Fuck undertrykkende religioner, fuck marketing, fuck målgrupper, fuck deres småbørnsfamilier, fuck deres forbrugsfester, fuck mainstream Danmark, og fuck det gode liv. Fuck alt det, der forhindrer mennesker i at omfavne sig selv og hinanden. Ytrings